Velkommen til. Vi sidder her sammen med Hans Jørgen Nielsen og Løberg. Og vi skal tale om en bog, som de to herrer har lavet sammen. I har simpelthen skrevet en bog om en lille grøn kat. Ja. 3 georgiske skovhugger, en vægtløs mus, og bogen handler om radioaktivitet. Hvordan er I kommet på det? I at ingen bog bliver god, hvis ikke du sovser den ind i nogle relevante og spændende fortællinger. Den første seriøse bog om emnet, jeg har læst, hvor jeg grinede. Så jeg gik jo først overvejet, om man skulle skrive en lærebog, fordi der mangler også lærebøger om de her emne. Man kunne sagtens sætte sig ned og sagt godt. I mit daglige arbejde arbejder jeg et sted, hvor vi underviser i det her. Vi kunne sagtens tage vores undervisningsmateriale og koge ned og lave en eller anden lærebog på 400 sider, der forklarer de her begreber til f.eks. gymnasiebrug. Men ret hurtigt så er det jo tydeligt, at den bog kan man sagtens skrive. Det er ikke fordi, den ikke vil være god at skrive, og det er ikke fordi, man afviser, at den nogensinde skal laves. Men det er bare slet ikke der, vi er. Nej. Vi er slet ikke der, hvor det, der mangler om det her emne, det er, at der er nogle gymnasieelever, nogle folkeskoleelever, der forstår det mere korrekt. Det er, at det undervisningsmateriale, de får udleveret, det er ikke en tegning af en atomreaktor, men en atombombe indeni. For det er stadig det undervisningsmateriale, de får i hånden. Og det er så blændende langt fra virkeligheden, at vi er nødt til at starte med at kigge på noget, der er langt bredere og langt mere folkeoplysende. Og sige, at det her er et helt normalt naturfænomen. Fra det første brøkdel af et sekund efter Big Bang har det her været en ting, der eksisterer. Så er vi nødt til at starte med bare at få nogen til at tænke over, hvad det er for et naturbegreb, hvad det er for en ting. Og hvis man skal have nogen til at læse bogen, så er det en god idé at have den regel, som vi har haft undervejs i bogen. Det er, at vi har selvfølgelig haft en redaktør på meget tæt indover. Og hvis hun begyndte at kede sig, så skriver vi det om. Så skriver vi det om. Hver gang. Men jeg er også, som sagt, jeg tror, jeg skrev til jer, at jeg var meget imponeret over jeres bog, fordi det er sjældent, man møder noget, som både forklarer på et plan, hvor folk kan være med, og som er sjovt, og som er spændende, og som har nogle historier, som vi måske nok kan huske, vi har læst på et eller andet tidspunkt i aviserne, men vi har ikke rigtig, kan ikke rigtig huske, hvad det gik ud på. Jeg vil bare huske, at der var en eller anden, der blev myrdet med noget radioaktivitet i England, og der var en, der døde af ditten, og der var en, der døde af datten, og så videre. Og de fleste mennesker har jo så det her indtryk af, at stråling, det er jo det her, det er jo farligt, og så har folk jo deres viden om radioaktivitet fra alle de her skrækfilm, og så har de set The Simpsons. Ja. Og I berører jo også The Simpsons sådan lidt ad omveje ved at sige, at det er ikke noget grønt snask, grønt selvlysende snask. Det er energi. Og det gør I meget ud af, og det synes jeg, I gør fantastisk godt. Jo, tak. Men det er jo fordi, det er jo undtagelserne, der bliver bragt. Og ja. Det er, hvis radioaktivitet nu var et utroligt sjældent fænomen, mennesker meget sjældent anvendte, så var det fair nok at spille det ret stort op, når der var uheld, fordi så må der jo være relativt ofte, det går galt. Men det er jo noget, der er naturligt, det er noget, vi bruger konstant, det er noget, der bliver lavet tusindvis, og er der tusindvis af scanninger med radioaktivitet, strålebehandlinger, alt muligt. Når det så en sjældent gang imellem bliver brugt til noget grimt, så bliver det blæst op, som om det er sådan en normal situation, eller det er sådan radioaktivitet og stråling er. Nej, det er undtagelsen på undtagelsen på undtagelsen, og det bliver brugt i nogen henseende, så sker der sjovt nok noget dårligt. Jeg var med i nogle DR-programmer for nogle år siden om nogle polske angrebsplaner med atomvåben under den kolde krig. Ja. Og så det første spørgsmål, man får, det er, når man nu leger vi, der går en atombombe bag på Rådhuspladsen. Okay, fair nok. Hvornår bliver Sjælland beboeligt? Det var det første spørgsmål, vi fik af produktionen. Det beboeligt, det er jo, altså, det bliver jo aldrig ubeboeligt. Hvad er det, de mener? Når man, hvis der springer én af en verdenskrigsstørrelse bombe på Rådhuspladsen, så må alle afgrøder på Sjælland jo dø, og grundvandet være forurenet. Altså, nej. Vi er henne i, at vinduerne i Damhuskronen, de balrer. Det er der længst væk, der sker en dyt. Det er, der ryger nogle vinduer i Damhuskronen, kan man regne ud på trykbølgen. Hvem vil I gerne have køber den her bog? Hvem er jeres målgruppe? Så det er nemt at sige, det er alle og alles onkel. Men vi har talt lidt om det. Den er egentlig, hvis man var i tvivl om noget blev for nørdet, eller blev for meget sovs og kartofler og for meget sjov, så har det hele tiden været den der onkel. Den der person i familien, der har mange holdninger, men måske ikke har læst så meget om emnet for nylig, men som gerne vil mene en masse og synes en masse, men som måske ikke har 1000 ting at have det i. Dem får man aldrig nogensinde til at sætte ned og læse en bog. Læse sådan en 500 sider. Her er en bog med lærer med et eller andet med nogle formler. Det er død lige meget. Men alle, der gerne vil vide noget om det her. Og den største kritik, jeg indtil videre har fået om den, det er fra fagfæller, der synes, den ikke er nørdet nok. Og så har vi ramt det fuldstændig perfekt.
Når ingeniøren skriver, at den mangler lidt for meget nørderi, og den godt kan blive lidt friskfyragtig, så har vi ramt den fuldstændig, som vi skulle. Det er simpelthen et spørgsmål om at have et sted for dem, der interesserer sig for den slags, hvor de kan gå hen og slå op. Og det er det samme med den her bog. Det er at prøve at samle informationerne, så du får en sammenhængende historie, sådan at der er et... Du sagde jo på et tidspunkt til mig, at hvis man vil læse noget om radioaktivitet på dansk, så er der 2 steder, man kan gå hen, og det er Greenpeace's hjemmeside og Kræftens Bekæmpelses hjemmeside. Og det ene står ikke tilbage for det andet i forhold til at være forkert. Var det noget af den stil? Ja, den får ikke for lidt. Ja. Der begynder vi at nærme os grænsen til, hvad man overhovedet må antage. Den får fuld plade. Og der er det jo bare vores formål er jo at sige, ja, i bund og grund, når du i dit arbejde støder ind i nogen, som siger, hvor kan man læse noget om det her på dansk, og så sige, det kan du ikke. Så har svaret altid været, det kan man ikke. Du kan læse på engelsk, og der er mange gode kilder. Rigtig mange af dem er skrevet af myndigheder, så det bliver også meget sådan omsaggribende sprogligt. Men jeg har aldrig nogensinde kunne pege og sige, når man ved du hvad, hvis du skal læse noget om fysik eller varme eller et eller andet, så er der skrevet et hav af grænser til børnebøger om emnet. Altså der er lavet børnebøger om tyngdekraften, fordi det er noget, folk skal kunne forstå, det skal være intuitivt. Men radioaktivitet har det været, når der er bøger på universitetsniveau, og der er derudover kun en på dansk, og den er meget gammel. Så der er på engelsk. Nu er der en, hvor man kan sige, hvis nogen de googler radioaktivitet, viden, bog, stråling, så kan det være, at der er et par af dem en gang imellem, der lander på den der. Og så har I jo været meget, meget grundige, fordi I har jo en ordliste bag i bogen, og I har figurer og faktabokse, og I har referencelister på alt, hvad man kan drømme om af professionelle artikler om emnet. Ja. Og der er jo, altså, er der 20 sider med det? Mere. Ja. Okay. Ja. 25 sider med det. Men det er det, hvor man og godt... det synes jeg, det er lidt imponerende, fordi som I selv er inde på, det er sådan en lidt friskfyragtig bog. Og så når man så til sidste kapitel og går til kilder og slutnotater, så begynder man at kigge ned over den. Og så kommer der pludselig altså meget sådan seriøse afhandlinger og det her emne, og rapporter fra den internationale energiagentur, og jeg ved ikke hvad. Altså. Det har vi. Der er jo ting, hvor man refererer en eller anden FN-rapport på, jeg ved ikke hvor mange 100 sider, og vi henviser så til, at vi har læst afsnit 5 og 6 og et eller andet, fordi vi skal bruge noget data der. Og resumere. Ja, præcis, og den overordnede konklusion og deslige. Ja. Men der er intet af det, der vi bare har refereret uden at læse, og der er jo blevet rykket ved nogle ting, jeg har lært gennem tiden ved at læse originalkilderne, fordi så går man til de kilder, man har, og de henviser faktisk til nogle endnu ældre kilder. Og sidst ender man med nogle originalkilder, som godt nok er blevet brugt friskt fortolket gennem tiden, og som ikke er forkerte, men en sprogbrug, der starter med noget forbehold og noget mådehold, og det kan jo være, det forholder sig sådan. Det er så igennem en 10-15 citater blevet til, videnskaben viser at. Ja. Og den løber vi ind i mere end en gang. Og det er jo der, hvor man nogle gange godt kan mærke, at vi har fået sådan en lille smule lærebog ind i den, ved at selv den mest friskfyr-kapitel, hvor det ligner, det er noget, der er skrevet af en eller anden kronikdebattør på en eftermiddag, hvor det er skrevet, og det lyder lidt fedt, men der er kilder bag, og der er artikler bag, og der er artikler bag artiklerne. Ja. Så det er noget af det mest bøvlede har været at kode det ned til ikke at skrive en kedelig bog på 1000 sider, for det kunne man meget nemmere have gjort. Ja. Det har været 100 gange nemmere for mig at skrive den lærebog, jeg først havde tænkt. Ej, det har taget lidt længere, ikke? Ja, det tror jeg ikke, fordi det har taget uendelig lang tid at korte det der ned og gøre det ordentligt. Hvor lang har den her proces været? 2 år plejer vi at sige. Ja, 2 år en chat. Ja. Okay. Og 2,5 år fra man mødes, 2 år til vi tror vi rigtig er i gang. Ja. Det er meget fritid, ikke? Altså der er jo også bare rigtig mange aftener, der er gået med, at Hans Jørgen lige ringede. Ja, eller lige havde skrevet, eller vi skulle lige have et Teams-møde. Ja. Så det har ikke været så meget de der intense skriveuger, man har øvet i kalenderen. Det har bare været en konstant, har vi hele tiden lige haft gang i noget, lige haft gang i et kapitel eller et eller andet. Ja, der er jo altid et problem. Der er altid noget, der ikke duer. Ja. Der er altid noget, Ditte har kommet til at læse en tirsdag, der åbenbart ikke virker. Vores redaktør. Ja, som åbenbart ikke spiller, det skal vi så lige have rettet. Så når vi rettet, det bliver det dårligere, og så hænger det ikke sammen med det næste. Hun har været en stor del af det. Ja. Når nu I snakker om, at I har brugt 2,5 år på det, så har I jo også begge to et job ved siden af. Ja. Du er selvstændig. Ja. Vil du ikke fortælle lidt om, hvad du ellers laver, når du ikke sidder og skriver om atomkraft? Jo, jeg har mit eget firma, som jeg har haft i 25 år. Og det firmaet lever af 2 ting. Det ene er, at jeg fra tid til anden, når der bliver nedsat en kommission af en art,
så bliver jeg ofte indbudt til at være med som kommunikator. Jeg har været med i Velfærdskommissionen og Produktivitetskommissionen, Dagpengekommissionen, Nina Schmidt Reformkommissionen, alle mulige forskellige af den slags. Men det kan man ikke leve af, fordi kommissioner er der en gang hver 3. år, eller hver 4. år, eller hver 5. år, så skal man lave noget andet. Så det jeg i bund og grund lever af, det er, at jeg har skabt en metodisk tilgang til at skrive effektive administrative tekster. Og det er en metode, som mange administrative systemer har taget til sig, og det er ens betydende med, at deres medarbejdere skal undervises i det. Og der har jeg så en lang række undervisere, der er ude og undervise dagligt i den metode. Det er det, jeg lever af. Så har jeg jo ikke skrevet den her bog, fordi at jeg er ekspert i atomkraft. Er der noget, jeg ikke er, så er det ekspert i atomkraft. Men hvad jeg måske mere er ekspert i, det er politik, politisk indpakning, kommunikation, hvordan man får folk til at tro på noget, hvordan man sælger et budskab, sådan nogle ting. Altså, så det er den kommunikative, den handler meget mere om fortællingen om atomkraft, end den handler om atomkraft. Ja. Den danske fortælling om atomkraft, den danske fortælling om energi, den danske fortælling om vind og sol. Og hvorfor vi stadigvæk har et 40 år gammelt forbud mod atomkraft i Danmark. Så det er politikken og kommunikationen, jeg er meget mere ekspert i. Her i næste uge skal jeg ned til Joint Research Center i EU og holde foredrag om, hvad foregår der i Danmark. Og noget af det første, jeg siger, det er jer, der er eksperter i atomkraft. Jeg er overhovedet ikke ekspert i atomkraft. Men jeg ved noget om politikken i Danmark, og jeg ved noget om fortællingen i Danmark. Og jeg ved noget om, hvad det er for nogle bevægelser, der har været. Så det er der, min ekspertise ligger. Du har også et job ved siden af. Ja, jeg sidder ude hos Dansk Dekommissionering til daglig, også der bor lidt ude nord for Roskilde på det, der hedder Risø. Vi er ved at rive nogle gamle atomanlæg ned, og der sidder jeg som direktør for strålingsbeskyttelse, arbejdsmiljø og kvalitet. Så vi går og passer på folk derude. Og det vil sige, at jeg laver også rigtig meget undervisning og rigtig meget formidling. Og så har jeg for blandt andet den her bog et lille privat firma ved siden af, der tager ud og underviser og holder oplæg om det her og foredrag og deslige. Men når du holder oplæg og foredrag, er det som atomkraft, eller er det strålingsbeskyttelse, er det affaldshåndtering? Det er om strålingsbeskyttelse og til dels affaldshåndtering, men det er i høj grad enten om radioaktivitet, altså meget det bogen handler om, som begreb, og sådan en grundforståelsesting, har gjort det meget i folkeskoler tidligere og gymnasier og sådan noget, besøg fra en forsker og deslige, hvor vi er ude og fortælle, radioaktivitet er et helt nyt emne for mange af jer, nu skal vi få en forståelse for det. Og den anden del er mere, hvad kan man sige, mere fokuseret på affaldshåndtering og strålingsbeskyttelse i affaldshåndtering. Hvordan gør man, når man skal rive anlæg ned med strålingsbeskyttelse? Ja. Fordi det er så anderledes end anlæg i drift. Så det er sådan mere hardcore nørdet. Jeg har jo mødt derude på Risø ved adskillige af de rundvisninger. Hvad er det, der ligger på Risø? På Risø der ligger der Niels Bohrs drøm, kan man sige, tilbage fra 50'erne, hvor man sagde, det der med fredelig anvendelse af atomets splitning, det kunne altså nogle ting. Det blev ikke direkte sagt, at det var for at indføre atomkraft, men det var jo forskningen for den fredelige anvendelse af atomets spaltning, hvilket er stort set det samme som at sige atomkraft. Og det vil man gerne forske i, og det lavede man så ude på Risø, et stort forskningscenter med 3 testreaktorer, en ekstrem lille og 2 noget større. Stadigvæk meget små forskningsreaktorer sammenlignet med et atomkraftværk, men stadigvæk nogle af de mest, den største var en af de mest produktive og største, der var i Nordeuropa. Den blev brugt til rigtig meget god forskning. Den var stort set konstant belagt. Den var en ret stor forskningsreaktor, der var ret specielt udviklet og havde den havde nogle måder. Du kunne lave forskning på den, du ikke kunne på ret mange andre reaktorer i Europa. Og derfor var den meget eftertragtet. Og en stor del af budgettet blev dækket i at bestråle forskellige materialer, såsom silicium og lave halvleder og andre ting til produktion. Så de var delvis selvfinansieret. Og det kører man så, og man laver energiforskning derude, og det her affald, det kommer også i løbet af driften. Og på et tidspunkt lukker man så Risø omkring år 2000 og siger, at den sidste reaktor slukker, Risø skal nedlægges. Og så gør man noget lidt smart, så deler man det op i 2, og så siger man, vi har 3 reaktorer og et par anlæg, der hører til det. Det cutter vi ligesom fra og siger, det laver vi til et firma, der ret hurtigt hedder Dansk Dekommissionering, og I skal rive selv ned og pakke sammen og putte i kasser.
Men alt det andet derude, der hånden på hjertet også tjente gode penge. Der var nogle radiokemilaboratorier og nogle cyklotroner og alt muligt specialudstyr, vi ikke havde så mange andre steder i Danmark. Det gør man selvstændigt og ret hurtigt rytte under Danmarks Tekniske Universitet, som så stadig er derude, og som kører op i niveau derude. De har stadig en cyklotron derude. Ja, de har faktisk 2. De byggede en ny for nylig. Ja. Og så bygger DTU en masse af de ting, de ikke kan få inde i Lyngby på deres store områder, så de bygger vindmøller og kæmpe batteritestcentre og solceller og alt muligt energiforskning derude. Når man deltager i debatten om atomkraft i Danmark, så hører man jo tit nogle argumenter. De fleste af de her argumenter er de sådan. Et argument, jeg har hørt mange gange, det er, vi skal ikke have atomkraft, vi ved ikke, hvad vi skal gøre. Er affald bare se på Risø, de ved ikke, hvad de skal gøre af deres radioaktive affald? Det ved vi godt, fordi FN har sagt, hvad der skal gøres. Okay. FN har for år tilbage kigget på de erfaringer, der var, kigget på, hvad man gjorde i verdens lande og sagt, vi er nødt til at putte det her i et slutdepot. Så slutløsningen for radioaktivt affald, det er, at man enten nær overfladen, under overfladen eller dybt under overfladen, laver et depot, hvor affaldet placeres, med tilstrækkelige barrierer, lukker det af, og så ved man, at det en eller anden dag vil blive utæt. Helt i starten tænkte man, at man kunne lave noget, man ikke kunne bryde ind i, der ikke kunne komme noget ud af. Så fandt man hurtigt ud af, at det var en rigtig dårlig idé. Så nu designer man de her depoter til at vide, at vand skal nok over 100.000 vis år finde en vej derind, ramme noget af affaldet og begynde at trække det ud. Og så regner man med meget stor sikkerhed, og i hvert fald med meget stor fejlmargen, der går imod en, så man er helt sikker på, at man overvurderer, hvor galt det kan gå. Og der er så nogle meget skrappe krav til, hvor hurtigt det her vand må kunne trække materialet ud, for eksempel. Så man laver simpelthen depoter, man ved, at dem er der en eller anden dag noget, der kommer ud af. Men det, der ligger på Risø lige nu, ja. Det er jo ikke brugt reaktorbrændsel. Nej. Det er jo sådan lavradioaktivt og mellemradioaktivt affald. Lavradioaktivt affald, som for eksempel handsker og rør, slanger og ventiler og mundbind og kitler og sådan noget lignende. Jeg synes, der manglede en ting i det, du sagde der, med altså, hvad dansk dekommissionering gør. Og det er det der med, at I er også dem, der modtager. Ja, det er rigtigt. Fra industrien og fra hospitalerne. Det tror jeg mentalt er rigtig vigtigt for mange. Man har den der idé om, at sådan noget som dansk dekommissionering kunne vi leve uden, hvis ikke vi havde haft de der forsøgsreaktioner. Nej, vi kan nej. Nej, fordi så kunne vi ikke bruge det til medicinsk behandling, så kunne vi ikke lave stråleterapi, så er der 1000 ting, vi ikke kunne gøre. Så uanset om man har atomkraft eller ikke har atomkraft, så har man radioaktivt affald. Ja. Det har vi alle sammen. Så der er ingen lande, der bruger radioaktivitet medicinsk, som ikke har en affaldsorganisation ligesom vores. Ja. Man havde så bare, at da man jo ligesom havde lavet Risø i 50'erne, sagde man, når man alt affald ender der. Og derfor hedder vi også National Center for Radioaktivt Affald som sådan en undertitel, fordi det har vi også. Det er fuldstændig rigtigt. Hvad er det så for noget affald, der kommer fra medicinsk behandling? Jamen rigtig meget af det er handsker og andre ting. Så hvis patienter skal have indsprøjtet et eller andet stof til en PET-scanning for eksempel, så i produktionen af det stof, der er nogle rør, der bliver beskidte, og der er nogle handsker, nogle kanyler og alt muligt, altså noget driftudstyr. Og det fylder jo, og når de så står dernede ved deres stingskab og laver deres ting, så kigger de på de 2 skraldespand, og der er den billige skraldespand, det er den, der bare ryger til kommuneskrot, og så er der den rigtig dyre skraldespand, det er den med vores logo på, hvor det er radioaktivt affald. Ja. Og man gider ikke gå og småmåle, om det er over eller under nogle niveauer på sitet, så der siger man bare, det putter vi i den der kasse, og det ryger ud til os. Så skal vi nok til det sortere det og volumenreducere. Så rigtig meget af det, vi får, det er det, vi kalder driftaffald. Det er bare folk, der arbejder i et laboratorium, hvor de arbejder med radioaktivitet i åben form, og derfor får de svinet noget rundt omkring. Det andet, vi selvfølgelig får, der er lidt mere specielt, det er sterilisationsanlæg og blodbestrålingsanlæg og sådan kraftige kilder, vi også får ud. Fordi der er kun os, der kan modtage det. Men nogle af de ting, de laver på cyklotroner til brug, for eksempel på Rigshospitalet, som jo har 2 cyklotroner i en kælder også, er jo ekstremt radioaktive materialer. Noget med halveringstider i minutter og halve timer og sådan noget lignende. Hvad bliver der af det? Jamen, naturen er stukket så utroligt smukt sammen, at det meste af det, vi kan lave, som vi vil kalde slå hårdt, det man bruger til kræftbehandling, som du kan sprøjte ind, og så går der en halv time, og så er den der kræftcelle altså haft den dårligste halve time i dens liv, for den er virkelig blevet udsat for meget radioaktivitet og energi. Men som du selv nævnte, det slår meget hårdt i meget kort tid. Så du sprøjter det ind i folk, meget målrettet. Den næste halve time til halvanden, der sker der rigtig meget. Den næste time sker der ikke så meget. Efter en 3-4 timer sker der faktisk ikke det store. Så bliver det udskilt fra kroppen.
Nu laver jeg bare en generel bevægelse, der viser, hvordan ting bliver udskilt fra kroppen. Det er den her vej. Og så har de på Rigshospitalet for eksempel, de afdelinger, de har så bare nogle samletanke. Så det er nogle bestemte toiletter, og der er nogle samletanke, og så ligger det der og hygger sig i nogle dage, inden det bliver lidt videre, og så er det forsvundet. Så radioaktivitet, det forsvinder aldrig, men det kommer så utrolig langt ned, at det nærmest ikke er til at måle, og så har det ikke nogen konsekvens. Så i gamle dage, der brugte man rigtig meget i medicinsk industri nogle ting, der havde meget lange halveringstider. Kraftige kilder, der levede tusindvis af år og blev ved med at slå hårdt. Og så var det ligesom, man fandt ud af, at de var virkelig dyre at håndtere, og de var risikofyldte at flytte rundt på. Så lad os prøve at virkelig producere ting, lige når vi skal bruge det. Og det er derfor, som du siger, Rigshospitalet har cyklotron. De har så nogle på Rigsø, der kan lave nogle lidt andre ting, der er lidt større, men der kører jo varevogne ud til hospitalerne i perioder, nogle gange flere gange om dagen, fordi hvis de først kom næste dag og hentede det, så var det væk. Og det bliver produceret om natten på nathold på Rigshospitalet, så det er klar til, at patienter klokken 6 om morgenen kan få det sprøjtet ind, være i behandling til frokost, og om aftensmaden kan du ikke måle i dem stort set. Det giver jo sig selv, hvis du har et stof med en halveringstid på en halv time. Altså skal du ikke lave det 3 dage før. Ja, og det er jo derfor, vi har så stor fokus, når vi nu lever af at håndtere affald, på at gøre os selv arbejdsløse ved at have så lidt affald som muligt. Fordi hver gang vi er nødt til at modtage en kilde, der skal ned i jorden en dag, og som kommer til at koste ikke så få kroner at få pakket sammen, og den er svær at håndtere, og den stråler, når vi tager den ud, det er der ikke nogen, der vinder noget af. Så der er nogle få anvendelser, såsom at sterilisere medicinsk udstyr, der er man stadig nødt til at bruge meget kraftige kilder. Men selv dem bygger man så i dag op af en masse små kilder, så når man skiller den ad, kan man dele den i en masse stykker, og så er den nemmere at håndtere. Så man prøver hele tiden at arbejde med, at det affald, vi genererer, det er altså ikke bare fordi det er billigt, fordi det er det her ikke. Det er det mindste, vi kunne slippe afsted med at lave. Det er så det, vi gør. Den mindst kraftige kilde, der udfylder formålet. Og al den her frygt for stråling, den kommer jo oprindeligt fra, skal vi kalde det videnskabelig teori, der hedder LNT. Er der nogen af jer, der vil gå ind på, hvad LNT er? Og vil du fortælle lidt om LNT? Så helt kort, det står for linear no threshold. Det vil sige, at man antager, at skadeeffekten af at få blive udsat for stråling er lineær. Det betyder, at hvis jeg bliver udsat for en eller anden given mængde stråling, så har jeg en eller anden risiko. Populært sagt har jeg en risiko for at få kræft. Der er også lidt andre ting, men over en bred ramme, så har jeg en risiko for at få kræft. Hvis jeg så bliver udsat for dobbelt så meget stråling, så har jeg den dobbelte, og 10 gange er 10 gange, så det følger en lige linje. Det er lineær, så hedder den no threshold. Det betyder, at man har vedtaget i sagkundskaben, at store doser ved vi er skadelige, som i meget høje doser, så nogle man ofte ikke overlever. Dem ved vi er skadelige, og de kan også give noget kraft, hvis du overlever dem. Ikke særlig effektivt, men det kan. Men vi ved ikke rigtig, hvad der sker nede ved lave doser. Men så siger man, hvis vi ved, at folk, der overlevede atombomberne i Hiroshima og Nagasaki, der var der trods alt en 100.000 plus mennesker, der gjorde, der var tæt nok på til faktisk at få nogle reelle doser. De har stadig fået ekstremt høje doser, sammenlignet med, hvad vi får til, når vi arbejder, og hvad loven tillader i dag. Men de har fået doser, de overlevede. De har lidt øget kraftforekomst. Okay, så mener man at kunne se, at dem, der har fået halvt så meget, men stadig rigtig meget, de har noget, der lugter af halvt så meget risiko for kræft i meget store træskolængder med store usikkerheder. Så der er en eller anden linje, der nogenlunde bevæger sig nedad, der er nogenlunde lige. Men dernede, hvor vi lever til daglig, hvor al dansk lovgivning gælder, der er vi langt under der, man nogensinde har set noget. Så du har 2 muligheder. Enten siger du, vi antager, det er sundt, eller ikke skadeligt, fordi vi kan ikke vise, det er skadeligt. Det er en naturvidenskabelig tilgang. Vi har ikke vist, det er skadeligt, ergo antager vi, det er uskadeligt. Så siger man bare, dertil hvor videnskab ikke længere kan finde en statistisk sammenhæng, der siger vi, der forsvinder risiko. Dengang man diskuterede det her, især i 50'erne, der blev man så enige om at sige, det her er jo ikke længere fysik og hardcore videnskab. Det her det er sagkundskab, det er arbejdsmiljø, det er sikkerhed, det er miljøbeskyttelse af mennesker. Der er rigtig mange stoffer i verden, vi havde gættet på ikke gjorde noget, det viser gjorde noget skidt. Så vi har gættet forkert nogle gange. Ved du hvad? Vi laver den sikre. Vi laver en model, der antager, at dernede vi ikke kan se, at der foregår en dyt. Der antager vi, at der foregår skaleret lige så meget som i det høje. Og fordi linjen nogenlunde rammer ned i 0. Det der er problemet, det er, at det ikke er alle, der lige kan huske det derfra, det kom. Der er nogen, der tror, det her det er videnskab. Der er nogen, der tror, at videnskaben har vist, at lave doser giver en øget kræftrisiko. Det har den ikke. Der er nogen, der tror, at der er videnskabelig konsensus om, at det er det, der er vist. Det er der heller ikke. Men et forsigtighedsprincip, som er ualmindeligt fornuftigt i mangel af bedre, har gjort, at vi har den her model.
Ja, as low as reasonably achievable. Ja. Og det betyder jo lidt... Men den der reasonable, han har man smidt ud, og så bare sagt, as low as achievable. Det er jo det, der er problemet, det er, at hvis du har et forsigtighedsprincip, men du ikke længere kan huske, at det er et forsigtighedsprincip, men tror, at det er gylden videnskab, så bruger du det jo lidt firkantet. Men hvis man kunne huske, at det var et forsigtighedsprincip baseret på manglende viden, og i dag, 70 år senere, til stadighed manglende viden, vi har stadig aldrig fundet det, men jeg er arbejdsmiljømand. Jeg synes, det er virkelig godt, at når man ikke ved, om noget er skadeligt, men ved meget skader, så er det en god idé at gætte på, at det nok også er skadeligt hernede. Men når den så også bliver brugt, som om den er ekstremt hysterisk, og som om, at det er den evige sandhed, så er det stikker af. For når man så bruger den, som fanden læser Bibelen, så kan det godt stikke lidt af i den anden ende. Et godt eksempel på, hvordan den er brugt som fanden læser Bibelen, det er WHO i forbindelse med Tjernobyl. Fordi WHO har sådan nogle forskellige antagelser af, hvor meget tror vi det her det giver af øget kraft på sigt. Og vi har, hvor mange døde som her og nu af Tjernobyl, det kan vi diskutere, men det er 50 eller i det leje. Hvor mange døde sådan i umiddelbare forlængelse af det er måske inklusiv, af kræft i strubehovedet, 100-130 stykker, eller noget af den stil. Og så har du 2 andre tal for WHO. Du har, hvor meget kræft tror vi, der kommer på sigt, og der er der et tal, der hedder 4.000, og der er et andet tal, der hedder 9.000. Og de 4.000 baserer sig på de her oprydningsarbejdere, som der måske var 500.000 af, som har fået 100, 200, 350, altså eller fra 50 og op efter millisievert. Så der er vi det der hen over uger og måneder. Der er vi oppe i det leje, hvor vi mener at vide noget. Ja. Og der har man sagt, 4.000 af dem vil dø af kræft i utiden. Men man har også et andet tal, som indimellem popper op hos WHO, og indimellem for det meste ikke popper op, og det er 9.000. Og det er fordi de ekstra 5.000, det er dem, der bor i omegnen af Tjernobyl, og som har fået rigtig meget stråling. De har fået en lille bitte smule stråling, men hvis du tager matematikken så alvorligt, at du siger, at den her lille bitte smule stråling, den kan vi regne på, så kan man nå frem til det tal. Vi viser i den her bog, at den stråling, som naboerne til Tjernobyl har fået, inklusive, altså hvad var der baggrundsstråling, og hvad har de fået af ekstra stråling, de første 20 år efter ulykken fra 86 og frem efter, der har de stadigvæk sammenlagt fået mindre stråling, end en almindelig dansker får til daglig. Fordi vores baggrund er lidt højere. Vores baggrundsstråling er en smule højere end deres. De 9.000 der er et vrøvletal. Fordi det er ens betydende med, at så skulle du også sige, at okay, så danskere, der skal vi også lige regne. Fordi det er simpelthen misbrug af matematik. Ja, det er det. Ja, og dem, der har lavet det her i CAP, som er en NGO, som er ualmindelig fornuftig, og som virkelig har båret en byrde i at få det her til at virke, de lød ind i nogle problemer nu, når de skal forklare sig, fordi de er nødt til på den ene side at sige, at modellen er rigtig god, men de siger også samtidig, at du kan ikke bruge lave doser på 1 million mennesker og så sige noget om noget. Men det siger modellen faktisk, du kan. Så problemet er, at det her, som vi skriver, er ikke længere videnskab, det er sagkundskab. Det er noget, man prøver at blive enige om. Det er vores bedste bud. Den har nogle store fordele, men man skal bare ikke tage den og så nulstille virkeligheden og sige, og nu gælder den, og den er evig og sand, og det bygger på videnskab, og så bruger vi statistik på den. Du er nødt til hele tiden at have i baghovedet, hvordan den er kommet frem, hvor ekstrem høj usikkerhed den har, og det er et forsigtighedsprincip. Altså jeg tror, at det lykkedes også i en fodnote at dræbe 15 millioner på verdensplan ved at lade dem spise en banan. Selve princippet LNT bliver brugt i mange andre sammenhæng. Vi bruger det omkring covid-19-vacciner, vi bruger det omkring pesticider i grundvandet, vi bruger det om 117 ting, og når nogle gange nogle fuldstændig alarmerende tal, og så glemmer vi at holde det op mod, jamen hvad hvis vi ikke bruger disse løsninger? Vi er frygtelig bange for atomkraft, men vi brænder jo 8,5 milliarder tons kul af sidste år. Hvad har det af effekt på sundheden på verdensplan? Det ved man godt. Ja, det ved man godt. Det ved jeg også godt. Det er bevisligt, at man ikke fugle på taget. Og så sent som i dag læste jeg en artikel om, at der var et firma, som ville sende 2.000 autonome taxaer ud på de danske veje. Og det vidste myndighederne ikke, om de ville være med til, og der var ikke nogen taxaselskaber, der ville være med til det, fordi det var nok farligt. Men vi ved, at de her autonome taxaer,
De bliver ikke trætte, de drikker sig ikke fulde, de overholder færdselsreglerne, de kører ikke 250 km i timen som 17-årige i en koger af hash og lattergas, og de bliver ikke vrede på en sidemand, der kører for tæt. Det er ikke et menneske, der kører den, så vi er bange for det. Det er en af de få steder, hvor radioaktivitet har en fordel frem for f.eks. Forskellige giftstoffer, det er, at radioaktivitet findes naturligt. Så hvis jeg kan aldrig få en grænse, der er 0, for jeg vil ikke kunne tage en prøve noget sted i verden, der ikke er radioaktiv. Så man vil aldrig nogensinde have en diskussion om, men der er jo lande, der nærmest er tæt på nogle gange i sprogbrug at sige, at vi skal fjerne radon fra hus. Så må der bare ikke være noget ilt derinde. Hvis vi leger, at vi alle sammen går med ilttank, så kan du godt tømme et hus for radon, ellers kan du ikke. Hvis du gerne vil have atmosfærisk luft, så er der radon. Jamen, vi skal radonsikre. Det er noget vrøvl, fordi du kan ikke sikre, fordi du kan ikke undgå radonen. Så vi har nogle gange den tale med, at vi skal undgå radioaktivitet her, og så skal man lade være med det. Men lige præcis for at sige noget pænt igen om ICRP, den NGO, der har grundlagt hele det her system, der er folkene bag LNT, om man så må sige, så skriver de ved godt, at den overvurderer, eller måske overvurderer, at den ikke er specielt god, men den er nem. Og så skriver de, at det må aldrig blive brugt til at modvirke det menneskelige fordel af radioaktivitet og stråling. Og allerede deres hovedpublikationer i grundprincipperne med præsentat LNT, gør de det meget klart, at det her ekstreme forsigtighedsprincip må ikke gå ind og begrænse de enorme fordele, menneskeheden har af at bruge radioaktivitet og stråling i alle mulige sammenhænge. Den sætning bliver også bare tit udeladt. Nej, og der står også, at det skal holde så lavt som rimeligt muligt, og så står der, men man skal lige huske, som det så kedeligt hedder, socioøkonomiske faktorer, men det må ikke blive for dyrt. Det skal ikke være så lavt, som nogle af mine folk kan regne ud, det skal være, for de kan jo bare blive ved med at regne nedad. Det skal stadig kunne løbe rundt. Mennesket skal have fordele af det. Det må ikke stoppe os i en eller anden genial kræftbehandling, at nogen vil få nogle doser, som LNT siger er lidt småhøje. Og dem, der har fundet på systemet, har skrevet alle de rigtige ting. Men når systemet så er kommet igennem 10 fortolkninger og lovgivninger, så står det som om, at det er sandheden fra Mosesbjerget, de er kommet ned med 2 tavler, og der står LNT på den ene og minimal doser på den anden. Og så hopper kæden helt af. Der er ikke noget galt med systemet, men det bliver anvendt helt forkert. Den der fantastiske historie om Musikgruppen, hvor kommer den fra? Den kommer fra Andreas Mogensen. Og I har simpelthen snakket med ham? Vi har simpelthen snakket med Andreas Mogensen. Det er jo indtil videre Danmarks eneste astronaut. Der er udover at være astronaut, så vi mødte ham på hans første arbejdsdag, efter at han var blevet udnævnt til chef for hele biksen, altså hele astronautdelen af ESA. Og der mødte vi ham i Køln. Var I taget ned for at snakke med ham? Ja, vi var taget ned for at interviewe ham, og også interviewe den øverste ansvarlige for stråling, Anna Fugtmann hedder hun. Og der skriver I jo i jeres bog, hvor store doser må en astronaut modtage af stråling? I bund og grund så gælder der de samme regler for astronauter, som der gælder for almindelige arbejdstagere hernede på jorden. Og over et arbejdsliv, der er det reglen, at en almindelig strålingsudsat nede på jorden ikke må få over en sievert i alt. Så 1000 millisievert. Og det er også den... Hvad er en strålingsudsat almindelig arbejder? Ja, hvis du arbejder med stråling i Danmark på et laboratorium, eller veterinær, eller medicinsk, eller hos os, eller hvor end du gør det, det var der cirka 15-16.000 af i Danmark, så er du dosisovervåget. Så skal du have lige dosimeter på, og så er du strålingsudsat arbejdstager. Og så er der lidt andre regler for de andre sådan administrative folk i det firma, der ikke går rundt nær kilderne, og så alle andre firmaer i verden i Danmark er ligeglade. Men der er sådan cirka 15-16.000, der sådan bliver overvåget og skal melde ind til Sundhedsstyrelsen, hvor meget de har fået i dosis og sådan noget. Ja. Så på et arbejdsliv, der må de modtage i alt en sievert. Ja. 1000 millisievert. Det er ligesom... Men der er vel også en maks dosis per år eller per gang? Ja, men nu spurgte du jo om, hvad var reglen for astronauter, ikke? Selvfølgelig. Og der er det, så svaret er, at reglen er den samme for astronauter, som den er for hvad skal vi sige, mennesker hernede på jorden, at de må modtage det samme over et arbejdsliv. Så det vil sige, at i ESA, der har man den regel, der hedder højst en sievert. I NASA, i bund og grund drejer det sig om, kan man forsikre en ekstremsportsudøver. Og ja, man kan forsikre en ekstremsportsudøver, hvis hans sandsynlighed for at dø af det, han foretager sig, er under 3%. En sievert giver 5% ifølge LNT. I kræftrisiko. I kræftrisiko. Så i NASA, der har man ikke en sievert, der har man 600 millisievert. Og i og med, at ESA og NASA arbejder så meget sammen, som de gør, så er det de facto de 600 millisievert, der gælder også for ESA. Og det er det eneste, der interesserer Andreas Mogensen. Det er hans regnskab. Han er ikke en millimeter bange for de millisievert, men han er bange for,
at han bevæger sig op der, hvor nogen kunne finde på at sige, du skal ikke med til Mars, fordi så kommer du over dit Sievert-regnskab. Hvad er årsagen til, at han blev strålingsudsat? Det er, at han er oppe i noget, hvor magnetfeltet og atmosfæren ikke beskytter så meget, som den gør hernede. Det stråler pokkers meget derude. Her om et par dage, der skal jeg på Rigshospitalet og holde et oplæg om stråling på nuklearmedicinsk afdeling. Og på nuklearmedicinsk afdeling, der er det sådan typisk, at dem, der er strålingsudsatte, de får noget, der minder om 0,3 millisievert om måneden. Andreas Mogensen får 0,7 i døgnet. Så han bliver udsat for stråling, altså når han er oppe på ISS, og han er fløjtende ligeglad. Og vi har lige siddet og snakket om LNT, og vi ved ud fra al erfaring af 1000 millisieverts fordelt ud over 20 år, sandsynligvis ikke har nogen effekt. Vi ved jo i hvert fald, at på hospitalerne, der fraktionerer man, når man skal give stråling, og det er der nogen grund til. Men det er jo noget, der er ret underbelyst, det er, hvor hurtigt du får det. Fordi erfaringen, baggrunden for LNT, det er atombombeoverlevende. Og de fik det på rigtig kort tid, og det var også lige timerne efter, de fik det meget hurtigt. Ja. Og der er alt andet biologi, der er jo kortere tid, du får det over, jo hårdere slår det, men vi ved det ikke. Så forsigtighedsprincippet er igen, at vi er nødt til at antage, at om du får 100 millisievert på et minut, eller du får 100 millisievert på 40 år, det må have samme effekt. Fordi vi ved det ikke. Forsigtighedsprincippet siger så må vi antage, at det er det samme. Det ved vi det ikke er, men vi ved, at at få det over lang tid er ikke mere skadeligt. Ergo overbeskytter vi ved at antage, at det er lige så skadeligt som kort tid. Så fungerer det for det arbejdsmiljø igen. Det er sundt og fornuftigt, når man ikke ved det. Jeg skal bare ikke sige, at det er videnskab og fysik. Og nødvendighed, fordi alternativet er bare at sige, at vi kan ikke gøre noget, vi gør ingenting. Nej, vi gør noget. Ja, vi er enige om, at vi bør beskytte os. Ja. Spørgsmålet er, hvor meget. Skal vi have atomkraft i Danmark? Det kan jeg ikke svare på. Grunden til, at jeg ikke kan svare på det, det er, at vi i Danmark har insisteret på at være dum på det spørgsmål igennem 40 år. Synes du, vi skal have atomkraft i Danmark? Det er ret ligegyldigt, hvad jeg synes. Jeg synes, vi skal bringe os i en position, hvor vi kan få embedsmænd til at regne på ting og sager, hvor vi kan få økonomer til at regne på ting og sager, hvor vi kan få ingeniører blandet ind i de her spørgsmål. Jeg synes, man skal overlade det til dem, der ved noget. Og balladen i Danmark er, at vi ved alt for lidt. I disse år sker der noget. Der kommer større og større krav om, at vi skal have viden i Danmark om atomkraft. Jeg synes i hvert fald, at det er meget, meget risikabelt, det vi foretager os nu, hvor vi er i stand til at producere strøm sådan 40-50% af tiden, og 40-50% af tiden er vi afhængige af nogle kabler, der ligger på bunden af, Skagerrak og andre steder. Kabler, der kan rives over. Det synes jeg er lidt bekymrende for mig og mine børn og deres generation. Er stråling farligt? I standardsvar er, at man kan ikke tale om farligt og ufarligt. Er det farligt at gå over Tagensvej? Ikke hvis det er klokken 2 om natten, når du har lygter på. Hvis du gør det klokken 2 om eftermiddagen med bind for øjnene, så er det pænt farligt. Radioaktivitet og stråling, vi skal bare håndtere det ordentligt. Det er ikke ufarligt, så kunne vi jo gøre, hvad vi havde lyst til. Men jeg vil aldrig nogensinde, hvis jeg bliver tvunget til det, så vil jeg sige, at det er ikke farligt. Det betyder ikke, det er ufarligt. Men du kan ikke sige, det er farligt. Men altså mit modspørgsmål er jo, er ild farligt? Er højder farlige? Ja. 10 cm er ikke så farligt, 4 sal er rigtig farligt. Er bølger farlige? De analogier har jo med jeres bog. Ja. Og jeg plejer at snakke om, når jeg skal forklare LNT, og hvad jeg mener med LNT, så siger jeg, der er ingen tvivl om, at det er farligt at drikke 100 øl på en dag. Det er nok ikke farligt at drikke 1 øl om dagen i 100 dage. Er stråling gavnligt? Ja. Altså de menneskelige, når man tænker på, hvor meget system vi har lavet om at passe på, og hvor mange ressourcer, der bliver smidt efter og overveje, hvornår noget er godt nok, og overveje, om man kan gøre doser bedre. Det kan man jo kun bruge, fordi fordelene ved anvendelse af stråling er så alt om sig gribende. Der er så mange kræftformer, som før var uhelbredelige, hvor folk nu overlever i årevis. Der er så mange scanningstyper, der er så meget industrianvendelse, svejsetest, afgørelse, hvor tyk papir bliver produceret på papirmøller. Der er så mange steder, der er radioaktivitet og stråling inde. Man kan slet ikke gennemgå de menneskelige gevinster ved at bruge det. Og så, man kan jo også sige, da universet var meget ungt, var der kun 3 grundstoffer, og vi eksisterer her jo på grund af, at der er kommet lidt flere grundstoffer, og det er jo en proces, der indbefatter stråling over det hele. Så i det omfang, man godt kan lide sit liv og sidde i en stol, og de mennesker, man omgås, og
relativt glade for, at universet er født. Er smeltet saltreaktor en farbar vej fremover? Hvis jeg skal komme med det helt korte svar, så er det, jeg er uddannet ingeniør, og jeg er meget glad for teknologi. Så hvis man skal snakke om, hvorvidt man skal indføre en given energiproduktionsform, så lad os endelig snakke om alle de måder, man kan gøre det på, og størrelser, man kan gøre det på, og det kan være, at det er 5 forskellige teknologier, der skal løse det, fordi man gør noget sted og noget andet. Så jeg synes bare, det er fedt at undersøge alle de teknologier, der er. Der er mange måder at komme til Rom på, og jeg synes bare, det er fedt at undersøge dem. Et argument, vi tit hører i debatten, det er, at atomkraft er alt for dyrt. Det ligger jo bare nogenlunde i samme boldgade, hvor meget det koster. Det er der rigtig mange, der er uenige med dig i. Ja, og jeg har heller ikke sat mig ned og studeret det. Jeg kan bare se, at når man kigger på nok studier og ikke vælger og vrager kun dem, man lige har lyst til, man prøver at tage i bredden, så tyder det på, at der er nok af dem, der er rigeligt uenige til begge sider, om det er lidt dyrere og lidt billigere, og så plejer min konklusion at være, det er nok fordi, det ligger inden for usikkerheden. Det koster cirka omtrent det samme at lave en gigawatt-time, hvis du gerne vil lave det. Altså, det er jo fuldstændig rigtigt, at hvis du kigger på de seneste europæiske atomkraftværker, så er de blevet noget dyre. Men det er jo lige så rigtigt, at hvis du kigger på koreanske eller kinesiske eller noget andet, så er det nogle helt andre, en helt anden økonomi, der er i dem. Det er en vildt kompliceret diskussion, men der er ingen tvivl om, at i Danmark er vi ikke særlig gode til at regne på det. Og det er jo fordi, vi nærmest ikke har beskæftiget os med det i 40 år. Vi er simpelthen forudsætningsløse for det.